Okay. Jeg står og spotter ham, hvis han løber forbi. Det kan jeg dårligt nok. Jeg løber tør for stamina, så snart jeg sigter ind. Okay, jeg spotter, så han ikke løber forbi. Jeg ligger ned nu, har fundet sted. Det bliver nok svært at få ham. What? Closer than distance, eller hvad? Nej. Det har været en anden, der har skudt dig så. Jo. Det lyder som om, de kom bag dig. Lige et øjeblik, Allan. Ja, der er to. En nede. Et minut tilbage. Ham den anden har extracted. Jamen jeg kan godt nå ud. Jeg har et minut. Jeg kan nå at loote også. Yes. Ah, nej, jeg var lige ved siden af dig. Men han kom bag dig. Han har bare lootet alt ham her. Det er fedt. Er det 6 sekunder på at extract? Nej. Jeg når ikke ud. Nej, jeg når ikke ud. Yes. Eller hvad? Gør det? Den er ikke stoppet endnu. Jeg ved det ikke. Der står 0-0, men jeg extracter ikke. Ej. Må vi se, om jeg får extract. Ej, jeg synes, jeg havde så meget tid. Jeg klarede det. Jeg klarede den. Nej! Raid ended. Early termination. Jamen, jeg samlede dem så op igen. Efter 0-0. Fordi jeg troede, jeg ville komme ud. Ej, og han havde tourist backpack. De havde begge to tourist backpack, og der var graphics cards, og der var gas analyzers, og der var CPU'er. Nå. Fuck, et intens spil. Nu glemte jeg også gennem highlights. Fuck, mand. Yes, jeg gemmer lige.